Den her streg kommer til at blive altafgørende. The highs fra marts lige før pandemien. Hvis vi kommer helt herned på Nasdaq og S&P, så eraser vi alle gains siden den tid. Alle de her money printer gains, de går også bare ud af vinduet og bliver sådan lidt reset. Hvis vi kigger på den bak her, samtidig med den bak, vi havde også en lille peak bak her, der var der. Hvis vi kigger på dem, så den samlede set, så kan vi se, hvordan de peger i retning af det her. Så hvor kommer markedet til at ende? Jeg er ikke sikker, men den her, den prøver i hvert fald at komme ind i stjernen herover. Så jeg tror, historisk set, hvis vi kigger på dataen, så vil markedet nok gå op, ned eller sidelæns det næste stykke tid. Jeg elsker din tekniske analyse. Du burde tage pand på den, før andre bliver stenrige på det. I know. Jeg tror, at S&P 500 kommer ned under 3000, måske helt ned til 2860-ish, og at vi først rammer bunden i starten af 23 eller midt i 23. Jeg skal på ingen måde være lang nu. Credit Suisse og Deutsche Bank, de kører på dampe. Ja, den er godt nok ikke god. Derfor er Credit Suisse det mest skræmmende lige nu. Krig i Europa, stigende renter, inflation, en britisk regering i forbrugsamok, energikrise, ja, der er rigeligt at forholde sig til. Men de tilsyneladende problemer, der er i to globale investeringsbanker, Deutsche Bank og Credit Suisse, er uden sammenligning det mest skræmmende denne første handelsdag i oktober. Ordet kredit, det er latin, og det betyder... Hvad var det, det betød? Kredere at tro og have tillid. Ja, jeg vidste sgu da ikke, hvad det betød, jeg læser op her. Men tillid, det er en stor del af bankernes hjerteblod. Nogle af de penge, som de får ind, dem låner de ud igen, og så skaber de sådan en evighedsspiral af bare at tjene penge og penge og penge, og når de får nogle flere penge ind, så låner de dem dyrere ud. Og det handler om tillid. Fordi hvis korthuset begynder at vælte, hvis alle kommer hen til banken på én gang og siger, vi er lidt skræmte, vi vil gerne have vores penge, jamen så kan de ikke få de penge. Alle de penge kan ikke bare lige laves på én gang. Så det er et korthus, der vælter, hvis folk de mister tilliden på én gang. Og det kan være en slags dominoeffekt, som får de her ripple effects, som kan skylle hen over andre banker. Og lige pludselig så begynder Credit Suisse og Deutsche Bank at minde om Lehman Brothers i 2008. Og derfor er folk bekymrede. Jeg vil dog sige, det her med Credit Suisse, det er ikke fordi, det bare kommer out of left field, som man siger. Det kommer ikke ud af ingenting. Det er ikke bare opstået ud af den blå luft, at de har finansielle problemer, fordi de har været involveret i adskillige skandaler. Der er en regering, der bliver nødt til at gå ind med en dummerhammer og sige til dem, nu skal I tage jer sammen og betale de her bøder. De har været i adskillige skandaler. De har svindlet med penge. De har fået spioner til at skygge tidligere ansatte. Altså, de har en mørk forhistorie, som bare er plettet. Lad mig sige det sådan. Det er mildt sagt at sige, at deres straffeattest, den er plettet. Og deres aktie, den har også været faldende lige siden. Den er nærmest i frit fald. Men det kommer vel ikke som et kæmpe chok, at den her grådige kriminelle bank har det hårdt lige pt. Men derfor er man stadigvæk bekymret for, om det kan gå ud over andre mere sunde banker, fordi det får den her dominoeffekt. Derudover så er der noget fishy. Det er lidt noget mærkeligt noget, fordi markederne er faktisk grønne lige, som jeg sidder og optager det her. Jeg sidder og optager det her klokken 3:30, og markedet er lige åbnet, og de er grønne lige pt. Og det er sådan lidt mærkeligt, fordi Credit Suisse er jo som sagt ved at gå ned nummer hjem, måske. Og hvor vi tænker, 2008 burde vi ikke crash, er markedet bipolar igen, hvorfor går det op? Men det er fordi, der er noget, der bliver sådan, der bliver visket noget derude igennem nabohækkene, der bliver sådan... Og de andre bliver sagt, emergency meeting, det er hvad der bliver sagt derude, okay? Der er simpelthen en steppebrand af rygter lige pt. Omkring emergency meeting for The Fed. Og når The Fed holder et emergency meeting, så er det fordi, at de bliver kaldt ind, og simpelthen, det er hvad det lyder til, et nødmøde. Og tidligere, hvis vi kigger tilbage på historisk data, når Fed har gjort det her, så er det fordi, de bliver simpelthen nødt til at mødes ASAP, fordi der skal laves om på nogle ting. Kunne det være det her pivot, som vi har snakket om, jeg ved ikke hvor mange videoer med, at nu bliver Fed nødt til at chill lidt, inden de smadrer økonomien fuldstændig ud over afgrunden. Jeg vil dog sige, at det her det er noget rygtebaseret halløj. Det skal siges, ja, der er et meeting i dag, oktober 3. Det er et Fed meeting, det er 11:30 a.m., så jeg gætter på, det er sådan noget klokken 7-ish om aftenen herhjemme den 3. oktober. Og de skal diskutere The Board of Governors med The Advance and Discount Rates to be charged by the Federal Reserve Banks. Så det er noget med raten og det ene og det andet, som de skal diskutere.
Så der er det her møde, men hvorvidt det er et nødmøde, og jeg har sådan prøvet at gå tilbage og kigge lidt historik igennem, og jeg kan se, at der er også flere møder, som er sådan blevet scheduleret, at nu mødes de lige. Jeg kan ikke finde hoved og hale i, hvorvidt det er sådan et meget spontant møde, eller hvorvidt det har været planlagt i længere tid. Og jeg synes, de YouTuber, der snakker om det, jeg har lige set et par videoer, de er i øst og vest og råber Pivot og Green Days og Rockets, og andre siger, det er ingenting, og det er altså klassisk rygte med, at folk tager overskriften, og så løber de bare med det, klassisk Twitter. Så jeg kan ikke finde hovedet og hale i, hvad der er rigtigt, men de skal mødes, men om de bare sådan mødes og lige sådan kigger, ja, jamen vi er ved at smadre aktiemarkedet, super, det fortsætter vi bare med. Eller om de rent faktisk mødes, fordi at nu vender de på en tallerken. Det er anyone's guess, jeg ved det ikke. En ting, som jeg prøver at sige til mig selv og overbevise mig selv om, og det er uanset hvor ondt det gør i maven at sætte penge ind i aktiemarkedet lige nu, så er det, at der er forhåbentlig mere upside, end der er downside for long-term investors. Og det prøver jeg virkelig at sige til mig selv, især fordi jeg håber lidt, at vi er ved at være der, hvor vi når peak fair. Nu er den her Nord Stream gaslinje blevet saboteret, vi kender ikke helt omstændighederne bag. Danmark har nu frigivet den her rapport om ting, vi skal forsvare os mod, og ting, der er farlige for kongeriget, det er bare herhjemme. Og så der er jo selvfølgelig energikrisen, der er inflation, der er boligmarkedet, der krakker, der er banker, der går under. Jeg synes, vi er ved at være der, og oven i alt det her, der er en krig i Europa, som er on the edge til at blive en verdenskrig. Det er allerede en hybridkrig. Putin blev ved med at sige, at han ikke bluffer med at bruge atomvåben. Tjetjeniens leder har sagt, at det burde han gøre. Biden har sagt, at det gør du ikke, fordi så sker der nasty ting. Det er en sindssyg tid at være alive, og nogle gange har jeg lyst til bare sådan at træde væk fra computeren og være sådan lidt, fuck den her mærkelige verden, vi lever i. Hvorfor overhovedet gå op i det her aktiemarked? Jeg går op i mig, min familie og mine børn, fordi det kan jo blive real quick, real serious, hvis der rent faktisk udbryder den slags ting. Men så mange positive hoveder også har sagt, at hvis man er bekymret for nuclear war, og at det hele krakker fuldstændig, jamen, hvis det bliver dommedag, og det hele er over, så er din bankkonto eller din investeringskonto alligevel ligegyldig, fordi at hvad vil du bruge den til, hvis vi alle sammen skal dø inden for de næste par uger anyway. Men der er nok at være frygtsom for derude lige nu. Jeg synes, at det går ondt i maven, når man sætter penge ind. Altså det føles forkert, det føles fuldstændig, altså det er en kontrast at sætte penge ind i et marked, som bliver værre og værre. Men en god tommelfingerregel, det er også, at hvis det føles forfærdeligt at købe, så gør du det nok, forhåbentlig i hvert fald på et bedre tidspunkt, end hvis det føles bare super godt. Fordi det er i the hard times, at de fleste gains, de bliver lavet. Hvad med jer? Hvad gør I lige nu? Jeg synes, jeg må fandme indrømme, det er godt nok en test. Altså, så ved jeg godt, at der er erfarne folk derude, der bare rider bølgen og er ligeglad. Men når man laver content omkring det og læser mange nyheder, så bliver man jo også påvirket af det, fordi man læser mange nyheder. Men hvad gør I? Er I bare staying the course? Og hvad hvis det dropper 30% mere? Og det ene og det andet. Jeg er investeret nu. Stadigvæk cirka 50-ish, hvilket jeg er glad for. Fordi så er jeg tilfreds med at få de gains, der nogle gange er, hvis markedet stikker af. Men samtidig, hvis det ikke gør, så synes jeg også, at jeg har en okay pengesum at arbejde med på vejen ned. Men jeg håber, at I alle sammen er safe derude. Det er et vanvittigt marked at være i. Det er simpelthen... Det kan være et vendepunkt. Tænk, hvis Fed kommer ud i morgen og siger, nu tænder vi printeren. Men så alligevel, er det nogle gode ting, eller er det faktisk i virkeligheden en rigtig lorteting, hvis de tænder den printer en gang til? Spændende tider at leve i.